Coach Musa, du er lige sat personlig rekord med næsten et halvt sekund på 200 meter. Du var seedet som nummer 12, men går alligevel ind og scoret point, er faktisk tæt på at blive nummer 9. Ja. Det kunne du vel kun være meget tilfreds med? Ja, jeg er helt vildt tilfreds. Jeg havde godt regnet med at løbe en del hurtigere end min PR, fordi at, ja, altså jeg har ikke rigtig haft min kondition med de tidlige år. Så jeg vidste godt, den ville være hurtigere, men jeg var også lidt overrasket over, at jeg var lige ved at slå to fra mit heat også, lige så ja, jeg er glad. Og det her det er vel det største løb, du har været med til? Ja, det er det. Jeg har været med til Nordisk Mesterskab U20 og 23. Men helt klart, det her EM, det er det største, jeg har været med til indtil videre. Ja. Er det lidt en anden liga? Var du nervøs, inden du gik ud til din debut? En lille smule, men jeg tænkte bare mere på mit løb, fordi jeg vidste godt, at jeg var sige det sådan ikke så godt i forhold til de andre. Men ja, så jeg løb bare mit eget løb. Og du er allerede kvalificeret til 100 meter til EM U23. Ja. Nu mangler du 1400 dele på 200 meter. Ja. Vil du jagte det krav her de næste par uger? Ja, det er helt klart. Jeg har verdensungdomsbilen her i næste weekend, hvor jeg vil prøve at se, om jeg kan lige dykke under, og så lige få den med os. Ja. Men inden så er der en stafet i morgen, 4x100 meter. Ja. Ja. Har I trænet skifter i dag? Eller i går? Nej, vi skal træne skifter nu her efter vores løb, og så må vi lige se, fordi at vi har fået en del afbud i forhold til vores 4x100 af Christoph Haie og nogle andre. Så nu må vi lige se, hvordan det går, men vi er klar i hvert fald. Kryds og fingre. Tak skal du have.